Du er sat om at blive uvenner med Torbjørn igen. Lige siden vi kom hjem fra Norge, og fik mit gipsben af. Endelig kunne jeg gå i to skuterstøvler igen. Lige siden den dag, der er gået og glæder mig til, at vi skulle på ferie igen. Vi har fundet ud af, at dengang skulle vi til Østrig. Ned til Obamagav. Ikke på ski, for jeg skal satme ikke stå på ski mere, hvad? Nej, en sommertur af autobanen ned til Obamagav. Så har jeg købt sådan en Vespa. Model 62. Deluxe. Grand Lux. Med blinklys. Ikke noget med at sidde og rave ud med armene. Og lås på benzindækslet. Sært, men noget, der vil noget. Men Torbjørn, han har splittet den fuldstændig ad. Han skulle lige have sådan en prøvetur, som han kan den. Og fandme galt på ham. Han skulle have så mange tæsk. Han skulle have så mange tæsk, så han automatisk ville blive mannequin for Pandrups eneste bandagist. Vi var enige om, at han skulle køre det første stræk fra Pandrup og til Obamagav. Han nåede ikke at køre længere fra Pandrup og til Tiste. Og på den tur, der er en knæt i mit kickstarter, ødelagt mit blinklys, og i det hele taget talt nedsættende om min Vespa 62. Og satan, hvor galt er. Vi nåede så lige at hoste op foran banegården. Så stod jeg lige sådan og slog til støttebenet, så gik han sin vej hen imod billetkontoret. Og gik så lige i nakken på ham og talte ham ind i nakken. Bare stik piben ind, sagde han. Bare stik piben ind. Og bliver vildt, når folk siger sådan noget dæmmer. Så da gang kom ind til billetluen der kvarede han sig som sædvanligt. Han stillede sig lige op og siger, en enkelt i nordgående retning. Første klasse, ikke ryger med ryggen imod kørselsretningen. Ja tak, sagde manden i billetluen. Hvor ønsker de nødbremsen placeret? Han har ellers ikke haft det for morsom her på det sidste, Torbjørn. Han blev skilt fra sin kone hjemme i Fjaltring for 8 måneder siden. Det startede med, at han en dag kom stanghamrende ravende beruset hjem og smækkede så hårdt med hoveddøren, at patienterne lige faldt ned. Så sagde konen, nå Torbjørn, det er vist det første gang, du har bragt sol ind i mit liv. Så han ringede til mig og sagde, hvad skal jeg gøre? Du flytter dig bare op til pand, og sagde, det skal du nok finde ud af. Og finde dig en værelse til det. Men det var jo ikke så nemt, som jeg troede. Til sidst fandt jeg sådan en lille bitte hummer oven på Bær Carlsen. Bær Carlsen, han ligger sådan lige midt i hovedgaden. Det er sådan en dejlig bære, vi har. Han kan ikke tage københavner, Bær Carlsen. Der kom en dag en københavner ind og sagde, jeg vil gerne bestille en gifle og en horn til i morgen. Ja, det er i orden, sagde bæren. Det er i orden, det skal vi nok klare. Så næste dag, så ringer han på telefonen op til Carlsen og sagde, ja, det er mig fra København, og jeg vil gerne have den der gifle og horn bragt ned. Bragt ned, sagde Carlsen. En gifle og en horn bragt ned. Jamen, det beklager vi mig, og vores Gud har slet ikke tid, for han er i lykken med en flødekaramel. Nå, men vi fandt så en lille værelse til Torbjørn. Oven på Bær Carlsen. Han bor rent faktisk oven på ovnen. Det bevirker, der er så fugtigt på hans værelse, vi er nødt til at have en vinduesvisker på hans tv-apparat. Ellers kan vi ikke se noget som helst. Ja, det er udmærket til pausefisk, men det kan vi ikke blive ved med at blive på. Så da han har boet sådan i en par dage, så var han godt nok så begyndt at blive lidt mærkelig og tænke, hvad fanden er jeg for noget med ham? Tænk, at der kommer hjem en papegøje. Han har købt en papegøje. Det er 3.000 kroner. Brugt. Han har fået ud i den her papegøje, den kunne sige alt mellem himmel og jord. Så han kom hjem med den her papegøje. Vi sad i 2 dage foran buret sådan her. Dik-dik, but. Der kom ikke et kuk fra den dumme fugl. Så vi gik ned til dyrehandleren og sagde, hvad er det for noget? Den siger jo ikke noget, den her. Og ved du godt, sagde dyrehandleren. Jeg glemte at sige, at vi skal købe sådan en lille bitte stier. Papegøjen, den bliver så glad, når den ser sådan en stige, den begynder at gå op ad stigen, så begynder den at tale. Siger, hvad fanden er det for noget, vi har købt, det er en folketingskandidat, eller hvad? Når vi købte den her lille dum stige, så tilbage igen, og i 2 dage sad vi igen. Ingenting.
Tilbage til dyrehandler, let tisse nu, vi vil gerne vide, hvad det er. Jeg har godt nok glemt at sige det, sagde han. Jeg skal købe sådan en lille bitte kridtsten, og den skulle jeg købe i sidste uge. For det er sådan, at papegøjen den sliver næbe på stenen, går op ad stien, så begynder den at tale. Nå, gør den det. Ja, vælger, vælger. Nå, vi købte den her lille dumme sten, og tilbage igen. 2 dage, det kan ikke på det mund. Ingenting. Tilbage til dyrehandleren. Total hisse. Nu vil vi gerne have vores penge tilbage. Jeg ved det godt, jeg ved det godt. Jeg glemmer at sige, at I skal købe sådan en lille bitte klokke. Papegøjens liv og næbe på stenen. Gå op ad stien, slår til klokken. Så begynder den at tale. Sat mig, om ikke han fik ret da. 3 dage efter vi var kommet hjem med klokken, slev papegøjen næbet på stenen, gik op ad stien, slog til klokken, faldt ned i bunden og budede stendød. Men inden den udåndede, nåede den lige at kigge på Torbjørn og sige, det er en stor idiot, hvorfor fanden brugte du ikke de penge til noget fuglefrø i stedet for? Nå, men jeg stod jo, som jeg sagde, på tiste banegård. Torbjørn var taget tilbage, tabte ham op, og tænkte, nu har du pakket din kuffert. Du har pusset din skudestøvle. Og du kommer ikke til Åbo Ammergav. Og hvad fanden skulle jeg finde på? Så gik en tur i Tiste svømmehal. Utrolig sted i Tiste svømmehal. En masse mennesker, man møder i Tiste svømmehal. Det første, du mødte, var sådan en lille rødhåret, lille pysset, lille satans fræk lille dreng. Du var inde i omklædningsrummet, og jeg stod sådan og klædte mig af. Jeg stod sådan og kiggede på mig og sagde, nu går du fra landet af, hva? Hold da de kæft, de dumme dreng. Man kan se, du er fra landet af, og sådan en gammeldags badedrag. Det er sådan en gammeldags badedrag fra landet af. Hold da kæft, dreng. Hvordan billeder du dig ind? Jamen, det, jeg kan godt se, den badedrag, den er alt for stor, den badedrag, du har på fra landet. Den er alt for stor, den badedrag. Hold da kæft, dreng. Det skulle da være så stor, så jeg kan svømme i en, for fanden. Jeg fik mit kostyme på. Og så gik jeg ud til bassinet. Og jeg skulle lige til at springe ind på hovedet. Jeg var totalt optaget dernede. Fuldstændig booket op. Det var helt sort. Af kvindelige pensionister. Der havde 50 meter brystsvømning. Ja, de brugte selvfølgelig armene alle sammen. Selvom man nok tror, der var en par stykker af dem, der var kommet noget hurtigere frem, hvis de havde brugt lufferne her foran. Nå, men jeg tænkte, det kan vi lige så godt opgive det her. Så vi går ind i det der torturkammer, eller motionsrum, eller hvad fanden det kan, sådan noget. Man var lige ved at glide på gulvene. Det var den jo totale glatte gulv, de har der. Jeg havde jo ikke min skuterstøvler på. Der har fået jo ved, at jeg skulle stille ud i sådan et skab udenfor. Så jeg tænkte, det er satan prutner med at være forsigtig her. Man skal være lige så forsigtig som en nudist, der klatrer over et pigtrådshegn, jo. Så jeg kom ind i det her motionsrum, eller torturkammer, hvad det hed. Der stod en masse automater, maskiner og ting og sager. Der var blandt andet sådan en aerobautomat. Den kunne man trække i 10 gange. Der havde trukket i den 2 gange, jeg skulle mest bruge for en automat, hvor jeg kunne trække vejret. Jeg prøvede sådan at kigge lidt på de forskellige djævelske redskaber, der stod der. Så til sidst kom jeg hen for inden, der stod sådan en kæmpe, kæmpe stor rød automat. Forlystelsesautomat, stod der foran. Jeg fik lige fat i bademesteren. Hvad er det der for noget? Ja, det er en forlystelsesautomat. Ja, tak, så det kan jeg se, hvor det står på. Men hvad kan den? Jamen, den kan svare på alle spørgsmål. Sige, hvad fanden er det for noget københavneri? Det kan den sgu da ikke. Du skal bare putte 20 kroner i, og så stille den et spørgsmål. Så putte 20 kroner i. Så skulle man lige tage sit CPR-nummer, sit nummer i skuterstøvlet ind. Og nu stiller jeg jo godt nok et spørgsmål, som jeg selv kan svare på. Så jeg spurgte,
Hvor er min far? Kom svaret. Din far, han er på druk i Amsterdam. Bagl, sagde jeg til badmesteren. Bagl, jeg vidste, det var bagl. Jamen, hvis der er noget i vejt, sagde han, så skal du bare trykke på den røde knap, så kan du få en tur til. Og trykket ind igen. CPR-nummer, nummer i skuttestøvler. Min far, gårdmand Antonsen Pandrup, maler i øjeblikket hønsehuset om i baghaven. Så kom svaret. Gårdmand Antonsen Pandrup, maler i øjeblikket hønsehuset om i baghaven. Men din far, han er på druk i Amsterdam. Satan til maskinen der. Jeg gad slet ikke være der. Jeg gik ind i saunaen. Så har jeg sådan tænkt mig lidt om en saunaen. Ja, jeg kommer godt nok til at tænke på Torbjørn igen. Jeg tænkte, du har måske været lidt for hård ved Torbjørn. Han har ikke haft det for sjovt her på de sidste 8 måneder. Jo, startede med, at hans kone gå op til lægen og sagde, det er totalt galt med Torbjørn. Han drikker alle vores penge op. Han kommer stang, hammerne, ravende, beruse hjem og evig ens der. Så jeg lagde, nå, gør han virkelig det? Ja, hvad gør du så ved det, min bitte pige? Ja, hvad gør man i sådan en situation? Ja? Man skiller vel lidt ud, men man er jo legal og sådan. Åh ja, der kan du jo selv se, så lagde han. Har du nogensinde prøvet at tale godt imod din mand, når han kommer hjem, også selvom han er sådan lidt beruset? Ja, det har der godt nok ikke. Det må da tilstå. Kan du lige prøve det næste gang, han kommer? Mener du virkelig det? Det kan du sige, at du tror. 2 dage efter kom Torbjørn sidelæns ind igennem døren. Med en hel tømmerhandel igennem øret. Han har stået sådan en halv time stille uden for døren for at indkredse dørklokken. Endelig han har fået tjek på den. Og fruen rev døren op og sagde, min bitte skat, kom ind for starten, kom ind. Hvor vil jeg have stået som stentødt totalt? Hun er dækket op i spisestuen. Ikke noget med at sidde på en taburet i køkkenet. Nej, i spisestuen med levende lys og det hele. Dæmpe musik i baggrunden. 3 retter mad har hun lavet. Hun løb frem og tilbage i fast rutefart mellem komfuret og spisebordet. Bagefter fik de sådan noget kaffe og noget konjak og noget whiskyshusser og sådan noget ting. Så begyndte de satme også at danse. På det nye gulvtæppe. Torbjørn han røg rundt som en stenstøt. Og fruen var sådan helt i ekstase. Er det skønt, Torbjørn. Hvor er det dog skønt det her. Skal vi nu ikke tage på en i seng? Sagde Torbjørn. Jo, det kan vi sgu lige så godt. Hvad for skideballen, når jeg kommer hjem alligevel? Det er svært at stikke sådan en, jo. Så det kan jo godt være at være lidt for hård ved Torbjørn. Så jeg tror faktisk, at der er tilbage til Pandrup. Jeg må finde Torbjørn. Det kan ikke gå, vi er uen. Jeg må finde ham igen. Kan jeg have det godt så længe så? Hej hej!